Med One App fra Cirque får du en lang række smarte funktioner, som hjælper dig og dine kolleger i en travl hverdag, så I får mere tid. Frigør dig fra dit skrivebord og få samme overblik, adgang til informationer og mulighed for at kommunikere, når du er på farten. Få hurtigt overblik over kolleger og kontaktpersoner og se, om de er optaget på deres mobil, bordtelefon eller softphone. I listen under den enkelte kontaktperson er det muligt nemt at ringe op eller sende en mail eller sms. Du kan også se direkte i deres kalendere og se, om de er optaget af møde eller gået til frokost via hurtige viderestillinger. Derudover kan du flette kalendere og dermed invitere til og planlægge møder med dine kolleger direkte i One App. Med One App medfølger One Voicemail, som er en super intuitiv visual voicemail, hvor du nemt kan aflytte, spole frem og tilbage, samt slette og videresende voicemails via mail direkte fra One App, uden at skulle ringe op til et nummer og navigere rundt i telefonsvaren med besværlige tastekombinationer. Notifikationer som nye telefonbeskeder kommer både som pop-up-notifikation fra One App på din telefon, via e-mail og via sms, hvis man ønsker det. Styr selv, hvornår du ønsker at vise dit One-number eller mobilnummer. Du kan også bruge tidsindstilling til at bestemme, i hvilket tidsrum og på hvilke dage du ønsker at vise dit One-number ved opkald foretaget fra din mobiltelefon, bordtelefon og softphone. Udover One-number og mobilnummer kan du også vælge at vise gruppe- eller hovednummer direkte fra mobil, bordtelefon eller softphone. Det er utroligt nemt og hurtigt at omstille opkald direkte i OneApp og kræver blot ganske få tryk. Besvar det indgående opkald, gå ind i OneApp, find den person du ønsker at omstille til, tryk på omstillingsikonet. Har personen flere numre, kan du vælge hvilket et du ønsker at omstille til. Herefter kommer en lille besked i bunden af appen, og kaldet er omstillet. One App følger automatisk posterne i din kalender. Men du kan også bruge såkaldte hurtige viderestillinger til nemt at sætte dig i pause, frokost eller møde, og dermed lukke dit nummer, så personen, der ringer, får en professionel besked som Spoken Presence, der fortæller, hvorfor du er optaget og hvornår du forventes retur, eksempelvis. Velkommen. Du har ringet til Oscar Hansen. Personen, du søger, er til møde og kommer tilbage kl. 13. Indtal din meddelelse efter tonen. For at komme til receptionisten, tryk 9. Under hurtige viderestillinger kan du til enhver tid åbne dit nummer for indgående opkald ved at trykke på Åbn telefon. Denne funktion er brugbar, hvis du alligevel ønsker at modtage opkald under et møde eller i frokosten, eller et møde simpelthen er færdig før tid. Zip Out. Med Zip-funktionen i One App kan du ringe op via internettet. Det er især en fordel i udlandet. Det er lige så nemt som at foretage et almindeligt opkald, og du viser dit eget nummer til den, du ringer op. Det eneste, det kræver, er en wifi-forbindelse fra din telefon, for eksempel når du sidder på hotellet. Har du et mobil pro-abonnement, kan du med Zip Out ringe gratis til danske fastnet og mobilnumre, uanset hvor i verden du befinder dig. Callback. Har du ikke adgang til wifi, kan du i stedet benytte den indbyggede callback-funktion i One App. Med Callback nedbringer du din mobilregning med op til 70%, når du under en forretningsrejse eller i sommerferien ringer hjem til dine kolleger, familie og venner. I al sin enkelhed sender One App en besked til Cirque om at ringe den ønskede person op. Og når din telefon ringer, skal du blot besvare kaldet, og samtalen forbindes. Det er super nemt og smart, fordi du har personens status og informationer lige ved hånden i appen. Og samtidig sparer du penge.